Goddag alle sammen, og velkommen til Fido and Video, vores første video. Ja. Ja, vi vil spille på en lidt Bad Lion. Og vi har Video med herover. Ja, og Video han vil nok være med i alle videoer. Altså Video han er jo en del af kanalen, og det samme er jeg, Fido. Okay, undskyld, der er sådan der. Og det er jo vores første video. Og den I kan se fra, det er Fido. Fido, yeah. Det er mig, jeg ser fra. Fido. Men mig... Ja, du taler bare Fido. Ja, mig Fido, jeg har mit navn. Jeg ved godt, mit navn ikke er, når jeg ser mit navn her på Minecraft, at det ikke lige det rigtige, men jeg skal også lige have lavet mit navn om. Ja. Men det gider vi ikke. Ja, i hvert fald ikke lige nu. Hej. Vi tager Europa 1. Hey, jeg er igen. Nej, men vi tager Europa 1. Ja. Okay. Det er han på. Er du inde på den? Ja, Europa 1 er han på. Bare inviter mig. Jeg inviterer dig. Skal jeg ikke bare skrive accept? Nej, men der kommer sådan et ting frem. Okay. Ja. Du kan se det, når jeg inviterer dig. Som I kan se, hedder han et eller andet. Ja, Dino Bror. Ja, okay. Så kommer det der frem, som du kan se på. Sådan, nu er jeg her. Okay. Vi tager en MCSG. Godt. Ja, det gør vi. Ja, hold. Goddag. Nej, der er Fido. Fido. Ja. Au. What? Jeg kunne se, hvor det kom fra. Nej, jeg dør. Nej, jeg så ikke, hvor de kom fra, så jeg tænkte bare, what? Hvor er det? Nå, lad os tage sådan en her. Det er sådan noget, hvor man kan bygge. Så kan vi se. Ja, det er det der et eller andet bold, eller sådan noget UHC. Hvis der er nogen, der siger sådan nok, de kan ikke finde ud af. Der er en eller anden, der hedder attack. Et eller andet attack hacked. Ja. What? Jeg kan ikke få en ram på ham. Ikke det eneste. Ej, det kan jeg heller ikke. De er jo mega sindssyge. Men jeg skal bare lige vide, at vi er virkelig ringe til PvP. Nemlig. Vi øver os. Er du død? Ja. Okay. Lad os tage en G-apple. Også selvom jeg ikke engang ved, hvad det er, men det er sikkert et eller andet. Nej! Hvor man har G-apple. Ja. Måske skulle vi tage en anden ting. Lad os tage en... lad os se. Skal vi bare tage en helt normal UHC? Jamen, skal vi ikke bare tage MCSG, det normale? Okay, lad os prøve den her Node Debuff. Nej, det tror jeg ikke, der er nogen, der spiller. Lad os bare tage MCSG. MCSG, så. Ja. Au, det går ondt. Ja. Husk ikke gå ind foran mig. What? Nej, nu har jeg ikke flere pile. Yes. Boom, jeg vil. Nå, men nu døde jeg. Er du... Lol. Hallo. Jeg satte bare ild. Jeg kunne overhovedet ikke det, så ville jeg bare ind selv ild. Lad os tage sådan en her. Nej, det gider vi ikke til at tage. Vi gider ikke til at vente. Vi bliver bare ved med at tage MCSG. Ja, okay, vi skal lige vente. Nå, så. Over nice. Piratskib. Fyr kanonen. Ej, man kan ikke engang hive i håndtaget, hvor det ringer. Hvor mange pile? Jeg skal lige lægge mærke til, at man kun har 8 pile. Jeg sad bare og brugte dem alle sammen sidst.
at nu bliver du flækket. Bare lige Kan info. man godt lige sætte ild? Jeg kommer bagfra dem, hvis jeg lige kan. Au, nej. Nej, så kom Nej. Nej. Jeg er lægspike, når det kommer. Jeg tror, når man ikke wagger på min, så tror jeg lige, at jeg tager min texture pack af. Så vent lige, Holger. Okay, I kan Hvorfor kælder jeg dig? Eller, I kan godt se, at jeg bruger den her John Smith Legacy eller Texture Pack. Men jeg vil nok anbefale jer at bruge den der. Det er sikkert den bedste, den her Vanilla BD Craft. Den tror jeg faktisk lige, jeg skifter om til. Den er også... Jamen, jeg lægger ikke lige så meget, når jeg har... Jeg lægger mere, når jeg har texture pack på, så jeg har lige taget nu har jeg bare I normalt. kan se, det er meget... Eller sådan... Jeg vil ikke sige meget, men jeg vil i hvert fald sige, at det er flottere end sidst. Men lad os komme ind i et spil. Ja, vi venter, og så kommer vi ind. Men når det er mig, der wagger, hvor jeg kan se mig, så skal jeg nok have texture pack på. Men det var lidt lækker mere, når man har texture pack. Undskyld, hvis det lægger lidt, men altså, jeg bruger både Bandicam, Texture Pack, Minecraft, og så Skyper jeg også, så det kan godt... Holger, pas på, at de går begge to. G-Apple. Ej. Jeg er død. Ej, jeg er stadig i live. Ej. What? Nej, du må ikke. Kom nu, Holger. Er det fordi, den lukker lige ned på Minecraft? Nå. Altså, hvis I kigger på, så kan jeg vel godt se, at vi er virkelig ringe. Yeah. Men vi har også brug for nogle bedre... Jeg har i hvert fald brug for en bedre computer og mus. Jeg har det fint. Jeg har lige fået et nyt sæt. Eller ikke lige, men for lidt tid siden fik jeg en ny computer. Ja. We love Silkeborg, kan man lige så godt sige. Yeah! Okay. Silkeborg, det er en borg, hvor man får for... Kom nu, Holger, hjælp mig. Jeg sidder også og hjælper. Ej! Så kan man så gå ind i inventory. Jeg går lige til det. Ej! Eller sådan noget. Nej, nu lukker den. Nu må den godt nok stoppe med det der. Okay, 2 sekunder. Jeg skal lige have gjort noget. Jeg skal lige videoinstallering og fuldskærm fra sådan der. Jeg gør lige sådan her. Luk. Og sluk. Skal vi allerede optage 7 minutter og 8 minutter. Det går mega hurtigt, vil jeg sige. Ja, jeg tror, det er tid til, at vi siger tak for, at I så med. Og husk at subscribe og like. Abonnere og subscribe er det samme, bare så I ved det. Ja. Og husk at like. Ja. Fido and Vido er væk.